Det kan jeg godt lide, hvis du fejler det altså. Nej, du ramte. Du. Du har mange kejler på samvittet. Du har en misser. Jeg rammer to. Ej, jeg rammer to, mand. Jeg glemte håndbremsen, mand. Nej, hvor der lugter. Det er god tid, det her. Kom væk. Nej, det kan jeg da ikke. Go, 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 go. Shit! Oh, Josh. Oh, too fast. Yeah, I think so too. Josh, you're fast, you're fast. Sorry to say.